The climate dragon with colors, he'll never lag on with Klimo. Nothing goes wrong, it breathes and reflectors all alone. Hej, jeg er Klimo, din drageven, der giver et bedre indeklima. Fremover vil jeg hjælpe dig. Min maling hedder Thermoplus. Malingen med en helt særlig kraft. Reflekterende membranteknologi. Om sommeren mærkbart frisk. Om vinteren behageligt varm. Og luftfugtigheden holdes i balance omkring 55%. Thermoplus er vandbaseret, har en cremet konsistens og en høj dækkeevne. Der findes mange flotte farver til dit hjem. Resultatet? Mindre renovering, færre omkostninger, bare mere velvære og afslapning. Thermoplus holder i en hel dragelivstid. So beautiful and effective. Fra Climate Coding.